Grundlægger, hvor, hvornår, hvorfor. Konservatisme. Edmund burde regnes for at være faderen af konservatismen. Han mente, at den franske revolution, hvor kongedømmet blev erstattet med vold, og de indførte republik, var forkert. Han mente, at ændringen skete for hurtigt, og det skulle ske i små bidder, så man bedre kunne følge med, og at alting skete i et tempo, så til at følge med i. Det skete i 1900-tallet i England. Mål og målgruppe. Målet er, at samfundet skal forblive, som det er, med dets traditioner og bevare den gamle kultur, det er lagt i samfundet. På kort sigt er målet at bevare alt det, vi er sikre med og har været en del af i mange år. Målgruppe. Målgruppen må nok være tilskrevet de ældre, fordi de ikke ønsker for store ændringer igennem kort tid. De vil gerne have tingene, som de altid har været. Midlet er for eksempel at beholde den samme regering, så at lovene ikke bliver ændret. Men det er svært. For eksempel, man når det mål, som for de konservative vil have, at man beholder alting som det er, og det formår man ved ikke at ændre noget. Hvordan opfattes individet? Det står forholdsvis svagt, fordi at alting ændrer sig med tiden, og fordi vores samfund bliver mere og mere moderniseret med tiden. Og det er bare sådan tingene går i verden, at alting udvikler sig. Så hvis ikke man kan følge med, ser vi på individet som svagt. Stat. De konservative ligger nogenlunde i midten, når det gælder støtten fra staten, osv. Fordi de ikke er ligesom de liberale, der synes, at det meste skal være brugerbetalt, men de er heller ikke som socialisterne, der synes, at skatten skal være høj, og staten skal betale det meste. De ligger nogenlunde i midten. Nationalstaten i forhold til omverdenen. De beskytter sig meget mod forandring i for stor grad af gangen, fordi de ikke ønsker, at det skal ske for hurtigt. De ønsker at beskytte sig mod modernisering, da alting nu til dags sker hurtigt, fordi vi mennesker bliver klogere og mere bevidste om, hvad der fungerer og hvad der ikke gør. Nyere retninger inden for ideologien. Vi tror, at de begyndte at være mere open-minded her siden 0'erne, da meget har ændret sig, og det er nærmest umuligt at bevare det gamle, da det er så meget nyt og måske bedre. De er blevet meget mere åbne over for ændringer, men ønsker stadig, at det ikke skal ske for hurtigt, og at ændringer skal være for drastiske, da de ser på samfundet, som vi nu har det, som velfungerende, og de synes ikke, det er nogen grund til at ændre på det. Partier, der udspringer fra denne ideologi. De konservative Folkeparti og nationale konservative partier.